Det her det er mit H4-projekt omhandlende sommerhus med Birkesbær. Jeg har en indholdsfortegnelse her, der kan man se lidt, hvad vi skal igennem. Jeg går ikke meget mere i dybden med det. Her der er min tidsplan, der kan man se hele forløbet. Det tager 17 uger, man kan sige. Der vil være et samarbejde med andre faggrupper, og primært her i det her tilfælde, da der er meget tømmerarbejde, så vil det være mellem VVS'er og elektriker. Og det vil sige, at når vi opbygger vores skillevæg, så beklæder vi den selvfølgelig kun på den ene side, sådan så at elektrikeren kan trække sine ledninger, og når han har gjort det, så beklæder vi den anden side. Så på den måde arbejder vi på tværs af faggrupperne. Så her kommer vi til konstruktionen. Her kan man se et tværsnit, hvor vi har min klimaskærm. Jeg har den blå linje her, det er min dampspærr. Den ligger inde i mit installationslag, en tredjedel inde på den varme side af isoleringen. Så har jeg mit diffusionslukket undertag, som man kan se løber her, ned på min tagfodsplade og ude i min tagrende. Jeg har også nogle konstruktionstykkelser. Jeg har her 165. Det kommer jeg ind på, hvorfor den er dimensioneret, som den er. Og så har jeg i min tagkonstruktion en dimensionering, der hedder 335. I forhold til dimensionering af bjælkespær, så først så skulle jeg ind og finde ud af, om jeg havde et tungt eller et let tag. Jeg var inde og kigge på Monies produktdatablad, hvor man kan se, for 1 kvadratmeter går der 9 tagsten. En tagsten, den vejer 4,3 kilo, ganger med hinanden og får 38,7 kilo per kvadratmeter. Det svarer til 0,38 kN. Her der har vi en tabel. Men før vi lige går i dybden med den, så har vi en lysvide. Og hvor går lysviden fra? Den går fra inderside til inderside vand. Den her tabel her, den tager udgangspunkt i, at bjælkespærrene er 15 grader og er en styrkeklasse C18. Så for at regne det om til vores taghældning, som er 40, så skal vi ind og kigge i en anden tabel. Her der kan vi se, at jeg skal gange med lysviden med 0,79, og hvis jeg gerne vil have den op i en C24, så ganger jeg yderligere med 1,08. Det har jeg en beregning af her, og det giver så en ny lysvide, der hedder 2044. Så går jeg ind og kigger i mit skema her, og med en spærreafstand på 1 meter, jamen så kan jeg så se, at jeg skal have en bjælkedimension, der hedder 45 x 145. Så er der isolering af tag. Der har jeg været inde og kigge på Rockwool sommerhus, og de tager udgangspunkt i BR18, og de foreskriver, at man skal have en U-værdi på 0,15, svarende til 265 mm isolering med en lambda 37. Jeg skal også tage højde for, at det her det er en ventileret tagkonstruktion, så jeg skal have 70 mm ventilationsspalte. Det vil sige, at min samlede konstruktionstykkelse bliver 335. Det er løst på den måde, at jeg har et spærrehoved, der hedder 45 x 195, en påføring på 45-95 og et installationslag på 45-45, og det giver de 335. Så har jeg isolering af min ydervæg. Igen, Rockwool, som tager udgangspunkt i BR18, de foreskriver, at man skal have 0,25 i U-værdi, svarende til 165 mm isoleringstykkelse. Det er løst på den her måde. Med at min ydervæg er lavet af 45 x 120 og et installationslag på 45 x 45. Mine stolper, dem har jeg sat per 600, fordi der er noget styrke beregnet ind i de 600, samtidig med at det passer til min isoleringsplads. Mit forskalling, den, når man bruger en 15 mm fermacell, så foreskriver de inde på fermacell, at man kan forskalle per 57. Det synes jeg er et mærkeligt mål, fordi det går ikke op med pladestørrelser, så jeg har sat det per 600, så det igen passer med min isolering. Så er der spærreplan. Den kommer her. Der kan man se, at jeg har sat min spærre med et CC-mål, der hedder 1000. Og hvorfor har jeg det? Jamen det er fordi, at det er min længde dimension, der afgør det. Og når vi bruger en 38 gange 73, så kan man have 1000 som CC-afstand. Ydermere så har jeg, når jeg skulle placere min spær, så har jeg kørt fra den ene side ud, så at jeg kun får et sted, hvor jeg skal tilskære min isolering.
Selvfølgelig vil der også være noget op langs graterne og kælerne, men for at minimere det. Her der kan man se, Rockpool de har lavet en lille tegning af deres flexibat, som passer ind i en spærreafstand med 1000 og en stolpeafstand med 600. Forankring her, der kan man se, at jeg har forankret på hjørnet af huset, og så kørt løbende per 3 meter. Og det er inde på Simpsons Strongtie vindafstivningskatalog, der kan man se, at jeg maks må have 3 meter mellem min forankring. Her på vestsiden af huset, der kan man så se, at jeg har mindre end 3 meter, og det er grundet af vinduer, så jeg ikke rammer oven i et vindue. Når jeg så skal ned i min sokkel, så skal jeg sørge for, at jeg skal have minimum 250 mm ned i min beton med det her bånd, jeg istøber. Og til selve tagkonstruktionen, der bliver det fastgjort med en skotplanke og en sømplade. I forhold til bånddimensionen, jamen min kiphøjde er mindre end 8, jeg ligger i læ, og jeg har en taghældning på 40, så det vil sige, at min bånddimension kan være 25 gange 2 i alle punkter. Så er der vindafstivning. Her der er igen spærreplanen, der kan man se, at der er en kæl, der ligger her. Den giver noget vindafstivning, og jeg behøver egentlig ikke vindafstivning, fordi at jeg har de her kæler og grater. Men det, der giver den bedste vindafstivning, det er egentlig min grat. Fordi hvis man ser på den her tagflade her, jamen så danner den grat, og den grat, den danner et kryds. Så på den måde er det vindafstivning. Så er der lægtegang. Jeg har her et snit af min lægtegang, hvor man kan se, at jeg har et mål hernede og et mål deroppe. Og de mål, dem skal vi lige have på plads. Her, hængelængden, det er hernede. Der siger Monier, montagevejledning, at man kan have 400. Jeg har kørt 364, da min tagsten også kan køre lidt ud af tagrenden. Så er der mit C-mål. Jamen, jeg har en taghældning på 40, så jeg skal have et C-mål på 15. Det giver mig så et mål fra overkant nederst lægt til overkant øverst lægt. Der kan man så se her, nu har jeg lavet en udregning af min lægtegang. Jeg har også en maks lægteafstand, og jeg dividerer med maks lægteafstand for at få mest synlig sten og færre sten. Så jeg tager de 3674 divideret med 370, som giver 9,93. Det runder jeg så op til 10, så det vil sige, at jeg dividerer det samme tal med 10, og så får jeg en lægtegang, der hedder 367,4. Så er der min tagfod. Den ser sådan her ud. Her kan man se mit diffusionslukkede undertag, som løber ude på tagfodspladen og ude i tagrenden. For at finde hældningen på min tagfodsplade, jamen så har jeg taget sternflugten. Jeg har taget lægteflugten, lagt 20 til, for at den nederste tagsten ikke kommer til at hænge, fordi den ikke har nogen sten at lægge af på. Så har jeg kørt 40 ned parallelt med overkant spær. Jeg ved, at min tagfodsplade den skal være fra 300 til 450, så jeg har slået et cirkelslag fra det punkt, jeg har fået her. Og det giver så, hvor jeg rammer de 40 ned fra overkant spær, det giver mig min tagfodsplades hældning. Ydermere her, så kan man se her, at jeg har noget vindstop her, for at det ikke kan blæse ind i isoleringen, men også for, at jeg har en ventilationsåbning her, hvor så det kan trænge ind i min ventilationsspalte. Og hvis man går ind og kigger i 367, så kan man se, at den skal være mindst 45 mm. I mit tilfælde der er den 58. Så kommer vi til det diffusionslukkede undertag. Her der er der et snit, hvor man kan se min isolering i tagkonstruktionen, min ventilationsspalte og så mit undertag. Jeg gik ind på Dugo for at finde ud af, hvilken type undertag jeg skulle bruge. Besvare nogle spørgsmål i forhold til tagkonstruktionens kompleksitet. Og fik en klasse lav ud. Der er ikke noget, der hedder klasse lav, så man går op i en middel lav. Så får man nogle produkter, man kan anvende. Når jeg så skal lægge mit undertag, så skal jeg sørge for at have minimum 200 mm overlæg. Producenten kan foreskrive noget andet, hvis man har en høj taghældning, men det er kun, hvis producenten foreskriver det. Når jeg skal klæde mit undertag ned til fodblækket, så skal jeg have et overlæg på mindst 50 mm, og jeg skal have 30 mm synlig fodblæk. Her kan man også se den der ventilationsspalte på 70 mm. Oppe i kippen i forhold til ventilation, så mellem øverste og anden øverste lægte,
der er placeret i hver spærrefelt en ventilationsstus. Samtidig oppe i kippen, der har jeg også et perforeret rykningsbånd. Det skaber den her skorstenseffekt, hvor et luft bliver trukket op igennem min udhængsbrædder, op i ventilationsspalten og ud igennem kippen, og på den måde ventilerer hele konstruktionen. Når vi snakker tagkonstruktioner, så siger man også, at en 500. del af det bebyggede areal skal være i form af ventilation. Så er der vådrumsgulv. Her der har jeg en tegning fra vores H4 praktiske projekt. Men inden vi lige går i dybden med den, så skal vi have styr på, hvad er vådrum. Og et vådrum, det betegnes ved, at der er nogle vådzoner og nogle fugtzoner. Vådzonen, det er der, hvor der er vandbelastning, det vil sige ude i badet. Og hvis ikke man har en skærmvæg, jamen så går vådzonen 500 mm ud fra badet. Vådzonen er også gulvet, og den her opkant på 100 mm op langs væggen. Så er der fugtzonen, det er væggene og loftet. Når vi snakker fald, jamen så i vådzonen skal man have mindst et fald på 1-2%, og i fugtzonen mindst 0,5%. Jeg har lavet en lille udregning, hvor man kan se herovre på tegningen, at jeg har et mål, der hedder 730. Det har jeg ganget med 0,01. Det giver mig 7,3. Det runder jeg op til 8 mm. I forhold til dampspær, så er det vigtigt, at vi ikke har to dampspær eller to membraner op ad hinanden, fordi eventuelt fugt, der skulle trænge ind, kan ikke slippe væk. Det løses på den måde ved, at fra det tilstødende rum kommer dampspæren, den løber ud og bliver klemt inden bag vådrumsgipsen. Det har jeg også prøvet at illustrere her. Når jeg skal montere min fermacellplade, min 15 mm fermacellplade, jamen så skal stolpeafstanden være på 300, som I kan se her, og i mit installationsrum. I forhold til skrue, jamen på trævunderlag med en 15 mm plade, der kan jeg se, at min skrueafstand skal være 250. Mit vådrumsgulv, der kan jeg se, at ude i kanten, der skal der være 150 mellem skruerne, og inde i midten kan jeg nøjes med 300. I forhold til afløb, der skal jeg mindst have 150 mm fra væg til mit afløb. Jeg har gjort det lidt anderledes. Man kan se, at der står 53 herovre. Det kommer ind på næste slide, hvorfor jeg har gjort. Her har jeg et snit af mit vådrumsgulv med bjælkelag, strølag og vådrumsgulv. Først der gik jeg ind og fandt ud af, hvad for en vådrumsgulv vi skulle bruge. Det blev en 18 mm godkendt krydsfiner. Der kan jeg så se, at mit strølag skal være på 300 mm. Det gør også, at mit bjælkelag kommer til at være på 300 mm. Og når jeg sætter mit bjælkelag på 300, så kan jeg se, at dimensionen skal være 45 x 170 med en spændevidde på 2373. Her der har vi en tegning af faldet ude i vådzonen. Jeg har de 1%, det var det længste mål, jeg lavede de 1% på. Men den lille trekant her, der vil faldet blive forholdsvis stort. Og for at minimere det, har jeg rykket mit afløb lidt ud, så jeg ikke får så voldsomt et fald i den trekant. Her der kan man se, at når jeg installerer mit vådrumsgulv, der skal jeg holde 5-10 mm ud til min gips. Og det er fordi, at der er risiko for fugtpåvirkning, så det kan svinde og kvæle. Mine skruer, dem forsænker jeg 1-2 mm. Så der er afvanding med vindue. Her der har jeg et lodret snit af mit vindue, hvor man kan se vinduet, der ligger her, og min solbænk. Det skal siges, at det er en solbænk med sink. Når jeg bygger den her, så er det vigtigt, at jeg har en opkant bagved, der kører op i en fals på vinduet på minimum 15 mm. Det skal jeg også have ude i siden, og det er simpelthen for at sikre, at vand ikke kan løbe tilbage. I forhold til hældningen på min solbænk, jamen så foreskriver de 1-5, det svarer til 11,3 grader, som I kan se, at jeg har 11 grader herovre. Så er der det lodrette snit af top. Der kan man se, at jeg har igen her min 15 mm opkant, både i siderne og bagved. Ydermere så har jeg også falset den ind i vindueskarmen. Det der er vigtigt her, det er, at man sørger for, at ens vindspær løber ud over sinken, som man kan se her, for at hvis der skulle komme vand ind bagved, at det bliver afvandet korrekt.
Så har vi et vandret snit her, hvor man selvfølgelig kan se, at jeg har 12 mm her, hvor jeg har isolering. Der ligger jeg, når det er i vådrum, så ligger jeg en fuge herinde, som er vandtæt, og så en åben fuge herude. Jeg har også mit sidefalds, som er falset ind i vindueskarmen. Og når man laver sin sidefalds, så er det vigtigt, at vandet kan løbe korrekt dag på dag. Og i bøgerne foreskriver de, at man skal have 8 mm fra sin solbænk op til sin sidefalds. Og det er egentlig fordi en vanddrup, den er 6 mm, så derfor så skal der lige være lidt til, der også kan dryppe af. Så er der kvalitetssikring. Jamen, hvorfor kvalitetssikrer vi? Det er fordi, det er med til at sikre, at kvaliteten af det arbejde, vi laver, er i orden. Og det er også en dokumentation for, at arbejdet er udført korrekt. Det vil sige, at hvis vi har lukket noget inden, så vil vi altid kunne komme og sige, at vi har et billede af, at det er udført korrekt. Og hvis man anvender det systematisk, jamen, så opstår der også mindre fejl i processen. Inden på Dansk Byggeri, der har de nogle kvalitetssikringsskemaer, hvor der er en, der hedder kontrolplan. Det er her, hvor man udarbejder en plan for hele byggeriet fra start af. Så er der proceskontrollen. Jamen, det er her, hvor man går ind løbende og kontrollerer de punkter, man har lavet i sin kontrolplan. Så er der modtagekontrol. Det er her, hvor man går ind og sikrer, at når man modtager sine materialer, der ikke er transportskader og den rigtige mængde er leveret. Og så har de en slutkontrol, hvor man går ind, når byggeriet er færdigt, så går man ind og laver en slutkontrol på det hele, finder ud af, om der er nogle bemærkninger, om det eventuelt skal rettes. Det skal siges her, at fotodokumentation, det er ekstremt vigtigt her, og det er også noget, man kan lægge ind i de skemaer. Så er der arbejdsmiljø og sikkerhed. Til vores tagarbejde, der skal vi have noget bukstillads op, så vi skal også kende sikkerhedsforanstaltningerne ved at arbejde på et stillads. Der kan vi se herinde på Jumbo stillads eller bukkestillads, der skal vi have maks 30 cm fra facaden ud til vores stillads, maks en halv meter op til vores tagfod, og vores gelænder skal være minimum en meter. Når vi kommer op over 2 meter her, så kan man se, at jeg skal have en diagonal per felt, og jeg skal også ligeledes også forankre per buk. Så skal vi selvfølgelig også huske vores værnemidler i form af høreværn, sikkerhedssko, sikkerhedsbriller, sikkerhedshjelm osv. Så er der noget byggepladsindretning. Her kan man se, at jeg har stillads hele vejen rundt om mit hus, fordi vi skal arbejde hele vejen rundt. Det har jeg valgt at føre ud til vejen, fordi at når de kommer med en container, jamen, så kører de ikke ind over fortov, fordi de risikerer at flække fortovsfliserne. Så 90% af tilfældene stiller de i hvert fald containeren på vejen. Det kræver så, at når vi begynder at benytte vejen, at vi skal afmærke det korrekt. Jeg har også gjort plads til, at mine materialer kan blive leveret herude. Inden i indkørselen, der har jeg min skurvogn, hvor der er brændslukker, byggestrøm og førstehjælp til rådighed.